Juleswag! Fjern du lige bare. Pys! Ah, staden. Det ser ret svedigt ud, man kan bare ikke få op af sig. Så fjern du andet der. Gå nu væk, din bøs. Jeg kan lide det sammen. You okay, Nicky? Åh, my arms. Åh, min arm. Hvem er det fuck Lela sammen med? En af Nia. Jo, no, det er Daniel. Daniel? Er du okay, dude? Du skal bare lave noget mere yoga. Staden.